Vi går i gang nu. Nu leger mig og B.S. lige en leg. Pik! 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 Så er vi der. Hej og velkommen til i dag. I kender mig, I kender B.S., men nu tænker I Albert. Wow, en flot baggrund. Det er et citrontræ. Citrontræ! Hvor er de citron, jeg gav dig mere? Det her nu. Hjemmelavet. Hjemmelavet citron. Jeg har simpelthen fået skaffet mig et citrontræ. Så tænker man, wow, der har Albert virkelig gjort noget ud af det. Ja, det har jeg. Citrontræ. Koko! Kan du lige citrontræet, Koko? Hej, hej. Men B.S., vil du fortælle, hvad vi skal i dag? Ja, i dag, der skal vi gætte jeres alder. Vi skal gætte jeres alder. Vi har set et hav af YouTubere, der laver det her. Så ja, vi har 20 stjålet ideen. Men prøv at høre her. Der er også andre i verden, der har et citrontræ. Den idé stjal jeg også. Skål, B.S., hvor er din kaffe? Og jeg har faktisk lavet en lille overraskelse til Albert. I kaffe, eller hvad? Ja, i kaffe. Skål i kaffe. Skål. God kaffe. Hvad synes du? Er det godt? Overraskelsen er, at du har lavet den god. Ja. Har du prøvet noget i den? Okay. Vi har simpelthen spurgt jer ude på Instagram, om I vil sende en masse billeder af jer selv. I elsker at tage billeder af jer selv. Det er nemlig rigtigt. Det gør B.S. også. Det er nemlig rigtigt. B.S., jeg tænker bare, at vi skal gå i gang med at gætte nogle aldre. Eller hvad siger man i flertal? Aldre. Så jeg tænker, vi kører det på sådan skift. Vi kører det på skift. Jeg starter med at tage et billede her, og så skal B.S. så gætte, hvor gammel hun er. Okay, er vi klar til den, B.S.? Vi er klar til den. Jeg er fuld på. Hver gang vi er ude med jer fans, så siger B.S. altid, altså hun er 12, hun er 11, hun er 16, hende er Albert, hende er 18. Jeg kan bare mærke det. Men nu er jeg også under pres. Og B.S., hvad vinder vinderen? Vinderen får citrontræet selvfølgelig. Det er nice, kunne. Jo. Hvorfor fanden skal du have det? Jamen, fordi jeg vil gerne have et citrontræ. Det er da fedt. Ja, skal vi det? Og taberen skal spise en rå citron. Okay, det er jo Alberts hjemdyrkede citroner. Økologisk. Det er spændende. Okay. Okay, B.S.? Ja. Helt her! Okay. Hvad siger du? Jeg skal lige zoome. Okay. Men tænker på på hendes sådan. Du må lige undskylde derude, hvis du kommer til. Jeg må lige undskylde Malder der. Det er lidt svært at se for den. Gæt den. Jeg tror hun må være 15. 15? Jeg tror hun er 15. Hun er 14! Arh! Det er tæt på, det er tæt på. En fra. Okay. Nu er det altså mig. Smuk billede. Jeg vil lige sige, jeg er god til at gætte. Altså jeg bliver ret skuffet, hvis jeg ikke får den i første hug. Det lover jeg for. Jeg gætter jer. Okay. Okay, jeg har en virkelig lækker en til. Det er dreng. Det er dreng, der er ham her. Han er ginger. Nej, det er han ikke engang. Okay, jeg skal gætte. Ej, han er sgu da sød. Altså han er sådan der, man tænker. Ham der, ham vil man gerne gå i klasse med. Gætter B.S. på, at det er en på vores alder, tror jeg. Ja, altså det er nok et skolebillede eller sådan noget. Det ligner gymnasiumbillede. Jeg er smart. Jeg er smart derude, ja. Så han er 18. Hvor gammel er han, B.S.? Lad os se her. Han er 16. Hold nu kæft, mand! Han er 18, ham der! Jeg er foran, så. Man får kun point, når man gætter rigtig bedst. Okay, man får kun point, når man gætter rigtig. Nå, kom med. Bring it on. Vent nu. Okay, den her bliver svær, BS. Ja. Eller gør den. Det kan godt være, jeg trigger dig. Hina, hvad siger du? Hun ser ret gammel ud, BS. Ja, men det kan snyde. Hvorfor kan det snyde? Hvorfor står du og siger, det kan snyde? Det kan snyde. Piger er det svært at se alder. Jeg tror, hun er 16. BS gætter på 16. Hvad nu, hvis du ikke har ret, BS? Hvad gør du så? Hvis jeg ikke har ret, så tager jeg en skive citron. Okay, du er fast besluttet på, hun er 16. Jeps. Yes. Hun er 14! What? Ej, men seriøst, det snyder mere, end hende, hun ligner en på 18 eller sådan noget. Men det er meget make-up, girls. B.S., du skal have citron. Jeg går ud og skærer et stykke. Ja, altså, det var det, jeg sagde. Jeg vinder 100% det her. B.S., han er så dårlig til at kende. Jeg kunne sagtens se en, der var 16. Så er jeg tilbage, du. I hæpper med derude, B.S. Jeg er lige så sød, at din Instagram lige kom op her. Okay, shit. Okay? Seriøst. Og så skal I gå ind og følge B.S., for han gør det for jer. B.S. God. Jeg er faktisk god. Er det god citron, jeg dyrker? Husk det. Kan altid få en citron hos mig, når jeg lige får nogle flere. Lige nu har vi kun to på. Du burde faktisk begynde at sælge citroner. Like, hvis jeg skal begynde at sælge citroner. God citron. Ja. Vi skal gætte error. Kom med det. Så er det min tur. Og jeg vil lige huske at sige, I kan også følge mig på Instagram. Albert Dyrlund lige her. Albert Dyrlund, gå ind og gør det. Der kommer rigtig mange sjove billeder. Hvis I vil være med i næste video, så skriver jeg det på min Instagram, når det er. Så ind og følg mig. Kom så. Nu gætter jeg det. Jeg har en her. Altså, gætter på, hende hedder Sulaima. Ej, det ved jeg faktisk ikke. Hun er... Det, du godt kan gætte. Det er faktisk rimelig nemt, tror jeg. Jeg kan godt gætte. Åh, jeg synes, den er svær. Jeg tror ikke, hun er 10. Men jeg tror måske også, hun kunne være 14. Hun er 14 eller 13? Hun er 14. Hun er 13. Nej! Yes! Jeg var en fra! Yes, sådan. Nå, lige nu, der står det 0-0. Nu må vi lige bedst. Vi må lige gætte en. Nu gætter vi lige. Okay, jeg gætter en nu. Og jeg har faktisk helt glemt at sige, når den her video kommer op, så har jeg... Fødselsdag.
Jeg har fødselsdag, jeg fylder 19 år, det gør jeg i morgen. Vi filmede den her video dagen før. Jeg blev surprised af drengene i lørdags, hvor der var kæmpe surprise party for mig. Så hvis I har lyst til at gå ind og skrive tillykke, så gør jeg det. Og hvis I er rigtig søde, så går I lige ind og følger mig på Instagram. Så bliver jeg glad. Jeg har fødselsdag. Yeah! Det er mega mærkeligt at sidde og sige, at jeg har fødselsdag nu, selvom jeg først har fødselsdag i morgen, fordi videoen først kommer op i morgen. Er det lidt mærkeligt, ikke? Er der lavkage til fødselsdagen? Ja, ja. Godt. Den er. Så har vi ham her, hvis. Han tager sød. Det er Adidas. Han har skæg. Ja. Det er mustache. Og jo, han kunne godt være deroppe af. Men der er nogle drenge, de er for tidligt skæg og sådan. Kom nu, Vias. Det er virkelig svært. Hvad siger du? Jeg tror, han er 17. 17. Jeg kan så fortælle dig, at han er 10 år ældre. Er han 10 år ældre? Han er 27! Nej! Jo, han er 27! Nej, okay. Det er jo bare godt. Man gider sgu da ikke lige den med 17, når man er 27. Jeg vil skyde dig til at være 23. Vias! Okay, okay, fine. Du siger lige også skyld til ham. Sorry, min ven. Nu må vi snakke et rigtigt. Altså, folk derude sidder og tænker, du er dårlig, skal lige være lidt gode. Brrr. Man kan ikke se helt hovedet. Det er, det er når piger sender den der ugly health face. Kom her. Hun er ikke en dag under. Ah, det er altså også tarvligt, når vi sidder og gælder det. Vi vil ikke gøre nogen ked af det. Vi skyder bare ud, og sådan er det. Vi prøver bare. Det er helt ærligt. Alder er svært at gætte, når vi snakker om det. Alder har ingen betydning. Mig og BS, vi har været venner i 7 år, og BS han er 10 år ældre end mig. Og alder har ingen betydning. Nej, man bliver så samme alder. Men se, jeg troede I lige, at han var ældre nu. Det kunne være. Husk på, det er bare tal. Også til de ældre mennesker, som nu kigger med. Bare tal til jer 50-årige, der sidder på mystisk vis og ser min video i underbuks, eller... Det er bare tal. Nej, I må godt smutte faktisk. Ja. Okay, hende er 15. Hun er 19 år. Hold nu kæft. Ja, hun er hold nu kæft. Hvordan skulle jeg kunne vide det der? Hvis vi kan ikke gætte noget. Men det er faktisk nice. De, så er der ikke nogen, der skal have mit citrontræ. Hallo, jeg har fødselsdag i morgen. Du kan sgu da give mig en gave i stedet for at stjæle mit citrontræ. Nej. Okay, hende er... Wuff wuff. Wuff wuff wuff. Der er jo filter på. Skulle det ikke være smuk uden filter? Åh, fedt, du har ret. Ind og hør smuk uden filter. Hvad gætter du? Hun er 15. Du er sikker på? Ja. Hun er 12. Vi har ikke gættet en eneste rigtigt. Okay. Jeg skal nu. Og hvis jeg ikke gør det nu, hvis jeg gætter rigtigt nu, så drikker jeg et glas vand. Ej. Så skal du spise en ske mayonnaise. Okay. Okay, venner. Jeg gætter nu. Hun er der. Kom med. Det er en little girl. Det kan vi godt blive enige om. Du er en lille pige. Hun kan ikke være 19. Det er vi enige om. Okay, jeg giver dig en hjælpetråd. Hun er ikke 19. Tak, BS. Okay. Okay, jeg skal lige mærke mine evner, BS. Magiske citrontræ. Hvor gammel er hun? Okay. Hun er 11. Nå, hun er 9. Ej, jeg gider ikke det pis der, man. Så... Jamen, jeg bliver træt af, at man ikke kan gætte deres alder, fordi man kan ikke. Det er en umulig fucking challenge. Lortemagnese. Det er derfor, man ikke laver de her challenges. Jeg vinder. Jeg vinder. Da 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 da. Ej, hvor er det fucking klart. Ej, det gider jeg næsten ikke. Jeg tænkte sådan, okay, magnese kan man godt, men når man bare kigger på det... Det gider ikke. Det bliver nødt til. Det kan jeg også noget. Bedste idé nogensinde. Hvad laver du? Oh. Nu er vi videre. Kom med det. Bring it on. Det er hestepin. Oh. Ja. Hun har nok reddet et par år. BS, hvor gammel er hun? Hun er 11. 11? Ja. Yes! Sådan. Jeg får citron. Hvorfor kunne du gætte det, mand? Ja. Okay, nu får jeg lige. Jeg er klar. Jeg synes, der har været mange piger. Måske har jeg bare flere pigefans. Who knows? Abis, jeg får lyst til, at vi ikke skal gætte mere. Og så har jeg jo vundet. Så har jeg jo vundet citrontræet. Hun er... Klør mig lige det skæg, jeg ikke har lige nu. 14. Hun er 12. Hun er 12. Jamen, jeg gider det. Hvad? Det gjorde... Bum. Du har ikke vundet. Okay, BS. Okay, du har vundet. Jeg overgiver mig. BS, han har vundet. Jeg er altid meget heldig. Men, der tænker jeg, der skal vi have en revenge. Hvis I liker den her video her, og giver den en helvedes masse likes, så laver vi revenge. Hvor er vi gætter flere eller? Okay? Det lyder fair. Og så tag det her og gå. Forsvind. Ja, tak. Godt være, jeg har fødselsdag og sådan noget der, ikke? Men altså... Citroner, de vil hellere have mig. Farvel. Farvel, BS. Hej, BS. Vi ses, man. Fedt. Ja. Så fik BS citrontræ. BS vand, that's life. Ja, men... Hvor skal jeg plante hende? Det er sgu da ikke. Jamen, hvor kan det gro? Skal det ikke være varmt? Det kan være fedt. Jeg rejste til Spanien og gro det der. BS han har fået citrontræ. Albert han tabt. Øv. Det er simpelthen alt for den her video. Men hvis I gerne vil have, at vi skal lave en til video, så giv den et like, så gør vi det. Sådan er det. Jeg har fødselsdag, når jeg sender en video her. Tak fordi I så med. Husk at smide et stort like, og så håber vi ikke, at vi har fornærmet nogen. Det har ikke været med vilje i hvert fald. Cool. Vi ses. Ha' det godt. Hej.